Jeg kan egentlig meget godt lide, at regeringen har en ambition om, at vi skal have en masse elbiler ud på de danske veje inden 2030. Jeg tror bare ikke, det bliver så let, som de måske tror, det gør. Jeg har taget næste generation med ud på en tur i den opdaterede Volkswagen ID3, for lige at lodde stemningen blandt den næste generation af kørekorttagere, om hvorledes det forholder sig med de her elbiler, om det er noget, som jeg, som ellers er ret godt skåret fra munden, kan overbevise dem om, er en lyserød fremtid. Åh, ja. Men det er derfor her elbiler, det er fremtiden, du. Det er lige dig. Det er lort. Nej, hold nu op. Nej. Ja, hat på. Turkish Airlines. Ja, så kører vi. Så kører vi. Jeg tror lige... Take two. Take two. Nu er vi begge to med i skærmen. Vi kan udgive den anden som podcast. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Så det her, det er, hvis du vil høre en anden version af den her, så kan du finde den på Spreaker.com. Som var rigtig, rigtig god. Den var faktisk rigtig god. Det ved vi ikke, om den her video bliver endnu. Nej. Men dem, der kender dig, det her, det er Victor. Ja. Det er min ældste søn. Mm. Victor er 13 år. Ja. Om 5 år skal Victor køre på. Måske. Jeg skal ikke have sådan en her. Nej. Det er en ting, der er helt sikkert. Men den kan ellers. Nej. Ah? Jo. Ah? Jo. Ah? Nej. Du, kom og rønner af bukserne på 7-Eleven. Sommer og vinter og sommer og vinter. Og så er du sparet sammen. Om 5 år, så er sådan en ID3 hernede i en pris, hvor du har råd til. Nej, vil du være, inden vi lige snakker om det, så skal jeg lige fortælle seerne, at grunden til at køre ID3 igen, det er, fordi nu har Volkswagen fået bilen færdig. Den her bil, den har software version 2.1, og det vil sige, at den har alle de funktionaliteter, som Volkswagen egentlig gerne ville have, bilen skulle have haft. Ja, du skal ikke spørge mig om, hvorfor hverken en eller anden. Nej. For version 1.0 var noget lort, version 2.0 var noget lort. Nu er det 2.1. Men 2.2, det var det den, der jeg snakkede om? Nej, det var det, vi snakkede om, så kan det være, det virker på ID4. Det er en anden. Oh. Det er en anden. Den her, den har 2.1, og den hedder virker. ID2, bare lige sammen. ID3. ID3, så er det. Ja. Okay. Og med version 2.1, der har du, du har augmented reality her i forruden, hvor du har endnu flere ting, du kan se på head-up-displayet, når vejen drejer, og du skal holde din vejbane. Det er meget smart. Det er rigtig smart. Så kan du styre klimaanlæg inden for din stue via din app. Det er meget smart, så kan du forvarme bilen nemlig. Så har du Apple CarPlay og Android Auto, som er det, man har, hvis ikke man har en Apple-telefon. Ja, og man kunne bare have en Apple-telefon. Ja, det kan man godt argumentere for. Det vil vi i hvert fald argumentere for. Ja, det synes jeg, I skal til at få købt det, hvis I ikke har. Ja. Og den her video er ikke betalt af Apple, og vi gentager, at den her video er ikke sponsoreret og betalt af Apple. Altså, hvis nu at der er nogen fra Apple, der hedder Kimi, så kunne I selvfølgelig godt sponsorere os. Åh, det er rigtigt, ja. Send en iPhone 12. Det er godt tænkt, så kan vi anmelde den. Ja, præcis. Det klager vi ikke over. Nej, godt. Men tilbage til bilen. Det er de grundlæggende ting, der er blevet opdateret. Systemet er også blevet en smule hurtigere, når man navigerer rundt i det osv. Nu sidder bilen i skabet. Her 7-8 måneder, ja, lidt over halvt år efter, de introducerede den første gang. Ja. Nu er bilen faktisk sådan, som den skal være, ikke? Og den vi sidder i nu, den har 204 heste og kan godt skride en lille smule rundt, hvis man presser den i sving. Og den har et batteri på 58 kWh. Den koster ca. 370.000. 60-70.000. Og har en rækkevidde på 120 km. Ja. Det er faktisk bare Volkswagen, der har prøvet at lave Tesla. Det synes du? Misløs. Nå, misløs lige frem. Misløs. Okay, men så må du nødt til at fortælle mig. Men inden vi kommer til det, har Tesla det der oppe i forhold? Ja. Det kan man også godt få en ting. Ja, så er den fuldstændig mislykket i forhold. Det er bare en kopi, faktisk. Så overgår den ikke Tesla. Den overgår Tesla på bagsædeplads. Ja. Og så bagagerummet, så man kan åbne helt op, så man kan putte store pakker ind i bag bilen. Men når man skal hvis jeg alligevel bare arbejder på 7-Eleven, nat, sommer, vinter, sommer, vinter, så har jeg ikke brug for masser af plads. Så jeg har brug for et lavere tyndepunkt og mere fart. Nå. Som Tesla kan give mig. Men hvad skal du nå? Når du er 18 år gammel, du arbejder på 7-Eleven, hvad er det, du skal nå? Hvad skal du bruge den fart til? Hvorfor er det fedt? Det er det. Det er det bare. Det er federe, når jeg er sådan en her. Som... Er du egentlig stadigvæk lidt nede over den der opdatering, du lavede i dit elreview? Ja, det er kan du fortælle, kan du fortælle seerne, hvad der skete? Okay. Nej, det kan ikke. Nej, det smerter stadigvæk. Ja, det går virkelig ondt, når jeg snakker om det. Jeg vil gerne fortælle dig så. Victor han fandt ud af, at der var en softwareopdatering til hans elreview, og han strøg ind og opdaterede det, fordi det skal være det nyeste. Det er ligesom på telefonen, ikke? Jeg kan allerede høre, det går galt. Hvad skete der med jeg har et elreview, ikke? Ja. Ja, du må godt. Ja. Det kører for hurtigt. Jamen, det må godt. Det er kun os og 12-13.000 andre, der hører det. Okay. Måske 20. Ja. Bare okay. Et elløbhjul. Jeg havde et elløbhjul. Det har du stadig kører, på. Jeg siger det altså, det kan køre. Nej, bare sig det. Okay. Det kunne køre 27-28. Ja, på speedometeret på den der, man ved ikke, om det er rigtigt. Men den kunne køre 27-28 km i timen, ikke? Ja. Det spillede. Det var mega fedt. Ja. Går ind på den der app, og det løbehjul, jeg havde.
det er udgået af produktionen. Altså du kan ikke få det nogen butikker mere. Elgiganten sælger det ikke, Power sælger det ikke mere, fordi at nu sælger de kun den, der kan køre 20. Ja. Mit kunne selvfølgelig kun køre 25, men fordi jeg ikke vejer så meget, så kører jeg op på 27. Ja. Det er ikke det. Så har jeg en ven på besøg. Ja. Vi skulle køre om aftenen. Jeg vil gerne have lys under, og jeg har ikke tjekket den der app rigtig længe. Går jeg på den der app, så står der er kommet en ny firmware-opdatering, som hedder Master Control. Det er ikke dumt. Og der når jeg lige at skimme lidt, der står maksimum speed og sådan lidt. Nå, så du læser altså ikke tingene ordentligt igennem, inden du downloader og trykker ja? Nej. Har vi ikke haft noget med det før? Hvor du ikke har læst tingene ordentligt, bare trykker ja, videre, ja, og så pludselig så virker det. Jo. Ja, du skal bare have fingrene i munden, fordi der er video på. Nå, men ja, du læser det igennem, så trykker ja, så laver du download opdatering, hvad sker der så? Og nu kan den ikke over 25. Nej. Ikke en dag over 25. Nej. Ingen gang ned ad bakken. Nej. Og det går. Ja, det går virkelig ondt. Og derfor? Og før, der kunne jeg komme op på sådan 32, den der nede ved Marine. Der hvor man bare flipper ned. Ja. Det kan jeg ikke mere. Nu er det bare... Ja. Så hvis I har et løb i... så skal I... Så skal I ikke opdatere til Master Control. Nej. Men ja. Kører til Marker. Ja, og der mister den al farten. Over... Jeg kører ikke over 80, for det må man ikke. Over 60. Ja, så... Nej. Går det ikke helt så hurtigt. Står du ikke 40? Jo. Over 40, så... Nej, når man kommer over omkring 76, så er den ikke helt så hurtigt. Nej. Nå, men det er det her. Det er fremtiden. Det er sådan noget her, du får lov til at få, når du bliver 18. Sådan en bil her, du skal have, du som brugt. Så kører du sådan hvad her. Hvad er klimaproblem? Skal vi også lige tage den nu, vi ikke har? Jamen, det er jo derfor, at du skal have sådan en bil her, fordi at klimaet det gør... Det skal jeg nemlig ikke. Jo, men fordi, nu skal du høre en gang her. Lige nu, ikke også? Der stiger vandstandene. Verdenstemperaturen er for høj. Isbjørnene, der bliver længere i land mellem de der isflager, de svømmer mellem og sådan ting. De det er en jammer og en jammer. Ja, de så vi skal have fundet nogen, vi skal have fundet noget CO2. Og hvis ikke du vil køre i elbil, hvad vil du så have i stedet for? Vil du have en almindelig Golf? Ja, og så sætte sådan en sådan Brian-udstødning på. Som vi hermed fra nu af til alligevel kan kalde for en Victor-udstødning. Ja. Yeah. Så den siger rigtig... Ja, ja. Okay. Men hvis du gerne vil det, så skal du finde noget CO2 et andet sted. Men man kan faktisk løse alle de der klimaproblemer. Jeg tror, den her... Jeg tror, der... Eller, det ved jeg selvfølgelig ikke, men nu er... Du kan ikke... Du danskernes kan ikke. Bilkøb er jo ret nederen. Det kan vi jo ikke... Det er fordi, de er dyre. Ja, lige præcis. Så burde man burde sætte... Nej, det må man ikke. Man burde okay, faktisk bare forbyde gøre, Volkswagen og lave elbiler. Men det man kan gøre er... Vi kan begynde at spise noget mere klimavenligt, ikke? Vi kan tre dage om ugen, hvor vi kører... Kan du stille der Simple Feast-kasser, som mor hun bestilte? Nej. Hun havde så også valgt veganerløsningen. Det spillede. Hvis vi spiser sådan noget, så kan vi køre i store larmende Porsche, som udleder en masse CO2. Det spiller. Er det det, vi gør? Nej, det er det ikke. Ikke Simple Feast-kasser? Det er det ikke. Man burde bare frede om... Men hvad så om vinteren? Vi skruer ned for varmen hjemme i huset om vinteren, så der kun er 17 grader. Så sparer vi på, så tager vi nogle sultsko på, varmt tøj, så sparer vi noget CO2 der. Det kan vi godt gøre. Du skal ikke spille PlayStation. Din PlayStation bruger psykopat meget strøm, specielt fordi at den er helt støvet til, så den blazer står bare. Den stopper vi også med at bruge. Det er kun om søndagen, vi bruger det. Okay, PlayStation, hvis du mener kød med det der med Simple Feast, at man så stopper med at spise kød? Jo, i hvert fald 3-4 dage om ugen, ikke? Godt. Nej. Jeg tror faktisk, det laver mere CO2. Nej, det gør det ikke. Nevermind. PlayStation skal fredes. Ja. Kød skal fredes. Ja. Og store larmende biler skal fredes. Okay, men vi skal finde... Det er ligesom køerne nede i Thailand eller Indien eller hvad? Indien. Ja, de skal helt fredes. Så skal det fredes. Okay. Og så burde man faktisk bare gøre sådan, så det var dem, som rent faktisk kunne finde ud af at lave en elbil, som så fik lov til at lave en elbil. Og hvem er altså, det? Det er Porsche, den der, hvad hedder den? Taycan. Og en Tesla, og bare generelt Tesla, fordi de vellykkes med elbilen. Altså, fordi de er bare hurtigere? Kan du sætte brudespil på i den her bil? Nej. Nej, det kan man ikke. Og de koster det samme godt i. Og Tesla er en smule dyr, men det er ikke meget. Nej, men det er småmønter. Det er i hvert fald ikke særlig meget i forhold til, hvor meget mere du får. Nej, men... Ja. Nej, men jeg forstår godt, hvad du mener. Nå, men Tesla Model 3 er en bedre bil, den her. Det er meget faktisk bedre bil. Altså 1000 gange bedre bil. Det burde ikke være lovligt at købe sådan en, når Tesla er på markedet. Eller jo, det burde være lovligt, men du er jo ikke ordentligt. Det er jo faktisk ligesom at tage en Android i stedet for Apple-telefonen. Eller McDonald's og Burger King. Det her det er Burger King, Tesla er McDonald's. Okay. Så meget forskel er der på... Så i virkeligheden, ikke? Så synes du, at elbiler det er fint, når det skal bare kunne være fede og hurtige elbiler. Og så synes du, at Volkswagen skal holde op med at lave elbiler? Ja, det synes jeg. Hvad med den der? Så du den, som mig og Berner med at køre i, den der sådan, SUV? Ja, lidt, men der kunne ingen trykke på skærmen. Nej, det var fordi opdateringen lige drillede lidt, men ja, den men er lavet skal nu. Den jo det er fikset nu. Ej, men det skal jeg så lige sige til Volkswagens forsvar. Teslas elbiler, de har også bare haft bøv. Men okay, men hvad? Jeg har aldrig oplevet problemer. Opdateringer, nej. Ikke lige dem, vi har kørt i, men de har eddermame også haft problemer med deres software. Har det? Ja, det har de. Så.
Der er det ikke helt fredet, men de ser fede ud, og de kører hurtigere. Ja, i hvert fald så burde det kun være dem, som rent faktisk... Ja, det, hvis du siger, at den der i det fire, den faktisk er fin nok, så stoler jeg på dig, uden jeg selv har prøvet at køre i det. Åh, så lige en anden detalje. Det her nede, det spiller max. Så det, du er mest begejstret ved en bil her, det er faktisk knapperne til indstillingen af sædet? Ja. Ja. Ja, det er faktisk dem, man så rent faktisk betaler 360.000 for. Ja. Men hvad sådan med designet og materialekvaliteten og... Vækker det noget ind og synes, at det er fandme lækkert det her, det er bare... Det her, det er faktisk ret dejligt. Er det sådan noget silikon? Ja, det er sådan lidt blødere plastik i hvert fald. Ja, sådan lidt... Nej, det øverste del af... Hvad med den nederste del af instrument på? Nej, bare hør den her lyd. Ja. Jo, du... Og hvad med længere noget? Bedre, jeg tror. Kan du mærke, at det bliver dårligere, længere man kommer? Ja, og så på bagsiden, der er også lidt... Ja, på indersiden, der er stadig børn, der bomber, det er jo pisselig meget. Ja, men det er jo det, jeg vil have sådan. Ja, det er det, jeg mener. Nej, det er nemlig ikke pisselig meget. Det skal være top class. Det er nummer. Det er nummer. Punktum. Nå. Og det her, det er sådan noget, når man prøver at lave... Så hellere lave sådan noget... Ja. Er det her rigtigt, det der kuslet? Nej, det er sådan noget Alcantara, eller? Du er ikke så. Nej, det er ikke. Du skal ikke bede om en ID3, når du fylder 18. Det er det, vi kommer frem til. Ja. Men det gode er, at Volkswagen er nødt til at styre på deres software. Så hvis du er, så hvis du er fuldstændig uenig med en 13-årig drengs vurdering af bilen, men mere er på linje med sådan som jeg var, og men det, altså, mit argument er, at Tesla... Altså bare, jeg behøver ikke sige mere end Tesla Model 3 og ID4. Ja, som kun er lidt smule dyre. Så behøver vi ikke sige mere. Jeg tror faktisk, at vi stopper lige. Okay, stop lige. Altså, det er nok. Godt. Altså, det er faktisk bare det, vi kunne have sagt. Vi kunne starte med at bare sige, det her er en fin bil, men Tesla Model 3 og ID4 er bedre. Ja. Så se testvideoerne, det er mest for. Ja. Godt, så stopper vi bare her. Godt, super. Hej. Hej.